Hej, jeg hedder Fie, og jeg kom for at ødelægge det hele. Hvad, Fie, er du klar til at optræde på Tætteboks? Ja, jeg er fuldt klar til at optræde på Panorama her ved 6-7-tiden. Vi har hørt nogle rygter om, at dig og din bror var i Spanien. Hvad er der sket der? Ej, det har jeg ikke lyst til at svare på. Hashtag følg min OnlyFans. Jeg er træt af din Snapchat, din latterlige hashtags. Så du siger til dine venner, vi er matchet på Tinder. Du lyver så meget, din næse den ligner Pinocchios. Og du har vist drukket for meget, hvis du tror det bliver os to. Du tror at jeg går med dig for en belvedere. Jeg gider ikke ligegyldig fyre her. Men sig mig lige, hvad fuck skal jeg gøre, hvis Justin Bieber spørger? Jeg siger bare ja, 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 ja. Kan kun sige ja, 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 ja. Hvad vil du gøre, hvis Justin Bieber spørger? Så siger du ja, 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 ja. Jeg er træt af dine dick pics, gider ikke at se Netflix. Og hvis du spiller FIFA, er jeg ude af din liga. Du ryger så meget, du skæver en